Ja. Ja. Hej mor. Hej lille mor. Hej. Hej lille mor. Jeg optager. Nå, du optager. Skal vi snakke mere? Skal vi snakke mere? Siger du? Du fortæller lidt. Hej. Hvem er det, der kom på besøg? Hej Stumpe. Hej. Hej. Hej Stumpe. Hej Rosa. Hej. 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 Buh. Bøh. Hej hej. Skal jeg prøve at stoppe? Stop. Jeg kan stoppe nu.